tænke sig, at for 1000 år siden, lige hernede, der driver der en guldharpe i land. Ved siden af en gammel mand. Og mand og hans guldharpe, de ligger som skibsbrudene hernede på klippekysten ved Lindenæs. I dag er der et fyr heroppe, og måske hvis fyret havde været der, så var skibet ikke gået på grund, men det gjorde det. Og bondekonen Grima, den griske kælling, og hendes mand kommer forbi. De ser dernede noget gylden stikke ud af harpen. Det må være guld. Det er guld. De går ned. Slår den gamle mand Helmer ihjel, som han hedder. I harpen finder de ikke guld. De finder derimod en lille pige. Ganske lille og yndig er hun. Men guld er der ikke. Kun et gyldent hår. Og noget vil de have ud af deres anstrengelser. Så de tager hende til sig som træl. Og hun vokser op og slider og slæber for Grima og hendes mand på gården. En dag, hvor hun er blevet voksen, ligger der et skib til nede i Wien. Skibet er Ragnar Lodbrogs. Han har været på togt. Han er sulten. De har ikke fået ordentlig mad og brød i lang tid. Turen over Nordsøen har været kold. Og de har kun én sæk mel tilbage. De ser gården ind i Wien og ligger ind. Og derinde sætter han 2 mænd i land. De går med sækken imellem sig og slæber den hele vejen op af den nærmeste sti. Undervejs kommer de til en lille fjeldsø. Den er ikke særlig stor. Den ligger lidt i skjul. Men derindefra hører de nærmest, som er klokker. Eller er det harpelyde? Eller er det bare en pige, der synger? Ja, ingen ved det i dag. Det er mange år siden. Og det er ikke skrevet ned. Men de følger i hvert fald lyden. Eller en indskydelse, eller hvad de gør. Og derinde imellem klipperne, i det klare vand, ser de en smuk, smuk pige. Og de gør store øjne. Det er saftsusme længe siden, de har set så kønt et pigebarn. Ja, det er måske også længe siden, de i det hele taget har set et pigebarn. Men de står der længe og står og lurer. Og lurer. Om det er angsten for Ragnars vrede over at blive så længe væk. Eller om det er, fordi de kan se, at hun er ved at gøre sig færdig. Det ved vi ikke. Men de samler sig i hvert fald sammen og går videre op ad stien, hele vejen op til gården, de kan se længere op. Deroppe sidder bondekonen Grima. Hun sidder og plukker en høne eller et eller andet, og laver ingenting, fordi hun har jo træl. Og ligegyldigt hvor meget de tigger og beder og truer
og klasker hendes små musikker. Lige meget sker det. Grima har bagt det brød, hun skal bage. Og hendes træl kan bage brød til dem. De tænker godt nok på, om ikke de skal kappe hovedet af hende for hendes frækhed. Fordi, altså, Ragnar, ham skal have respekt for. Og de er jo hans udsendelige. Men pigen fra før kommer op af stien. Og nu sker der noget mystisk. De lægger mærke til, at hendes hår er klistret ind af mylder. Og hun er ikke det kønssyn, hun var, da hun badede. Og hendes tøj er i laserne og skjuler hendes yppige former. Det er et sørgeligt syn, men de kan dog alligevel genkende hende. Og de siger til hende, du, hvad hedder du? Og pigen svarer, jeg hedder Kraka. Kraven, siger Grima vrængende bagved. Men Kraka, eller Aslav, som hun også hedder, for hun er nemlig datter af Sigurd Fafners bane og Brynhilde og af kongelige æt. Men det er der ikke nogen, der ved noget om, andet end Aslav. Og mens hun står og blander melet til en dej til levebrød, som hun kan bage på de varme sten, fanger hun stille og roligt en plan. Men noget går galt. Det første brød brænder på, og mændene de råber op og hænder op. Du har brændt brødene på! Du har brændt brødene på! Og Aslav tænker, sådan som de himler op her, så er jeg da helt sikker på, at hvis brødene er brændt på alle sammen, så opdager høvdingen mig dernede. Og så får jeg min chance. Så vupti, så brændte det næste på, og vupti, det næste, og det næste, og det næste. Det var sørme ærgerligt. De brændte sgu alle sammen på. Og vikingerne må træske afsted med alle brødene på en pind ned til Ragnar, som var godt gal i skralden over, at hans sidste mel var blevet til brændt brød. Og forestil jer sådan en hamperherre som Ragnar Lodbrog, hvordan han kunne være, så drengene fik lov til at svare for sig. Og der var ikke nogen grænser for, hvor smuk denne pige var, og hvor meget de glemte at holde øje med alt, hvad de skulle holde øje med. Af ren og skær betalelse over hendes skønhed. Ja, så dejlig var hun, og så yppige former havde hun, og hvor mystisk havde det været, at hun var kommet med det jord i håret, og det var meget mærkeligt. Ragnar tænkte sig om. Han havde lige mistet sin kone Thora, kongedatter af Sverige. Og han, ja, vinteren nærmede sig, og det er jo sgu koldt for en konge, uden nogen ved sorske. Så han sendte bud efter pigen. Han var også listig og ville sikre sig, at pigen, han sendte bud efter, også havde hvid
så Ragnar bad hende om at komme til sig, hverken nøgen eller påklædt, hverken sulten eller mæt, og hverken alene eller i følge med nogen ledsager. Og da Kraka fik den besked, afklædte hun sig i sine syndige klæder. Så tog hun et af fiskenettene, svøbte det så om sig og flettede hendes gyldne hår omkring, så det skjulte hendes yppige former, som den dydige pige hun var. Så bed hun i et løg, så det lugtede som om hun havde spist, og alligevel havde hun jo ikke spist. Og mens hun gik ned, fulgtes gårdens gidebuk efter hende. Her er historien lidt uklar, fordi nogen siger, at det var hendes hund, og andre siger, at det var Hugin og Munin, Odins to ravne, der fløj over hovedet på hende, for selve faderguden ville holde øje med, hvad der skete med selveste Sigurd Fafners banes datter. Og Ragnar så straks, at det var en kvinde af format, han havde foran sig. Og han tog hende til sig, og jeg tror, han sendte hans folk op og huggede hovedet af Grime og hendes griske mænd. Og sådan gik det for sig, at Ragnar Lodbro og Kraka mødte hinanden.